Men så starter vi, klokken er blevet 3:30, og jeg vil starte med at sige hej og velkommen, og det er, jeg hedder Sara, Sara Dagbjerg, og jeg er teknologikonsulent på, på FabLabRUC, og som styrer sladets gang i dag. Som jeg lige sagde før, for dem der lige er kommet ind, så kunne det være fedt, hvis I lige skrev, hvem I er, og hvorfor... Og hvad jeres interesse er for at deltage i dag, så kan vi sådan have en idé om, hvem der er med. Og jeg skal også lige huske at sige, at jeg optager mødet i dag, for senere at kunne lægge det ud for dem, der ikke kunne være med. Det håber jeg er okay for alle. Jeg fortæller lidt omkring projektet, altså Regenerativt Jordbrugslaboratorium her på RUC, og partnerne bag, og så vil jeg sådan lige gå igennem programmet, inden jeg giver ordet videre til oplægsholderne. Vi startede her det her regenerativt jordbrugslaboratorie, lige inden vi blev sendt hjem. Og ideen med projektet var, at vi skulle sådan prøve at finde ud af, hvordan vi kunne skabe bro mellem praktika og forsker. Og det vil vi gøre på FabLabRUC. Og vi er stadigvæk i gang med at finde ud af, hvad det her laboratorie skal kunne. Men det, vi blev enige om til det møde, det var, at vi ville holde nogle netværksmøder. Hvor formatet vil være, at vi vil have noget inspirationsoplæg, og så vil det være plads til både netværk, men også til at gå i laboratoriet og lave prøver, analyser og eksperimenter. Den praktiske del, den er lidt på standby i øjeblikket, fordi vi ikke kan være ude på FabLabRUC. Vi er en del af universitetet, som på nuværende tidspunkt er lukket og ser ikke ud til at åbne lige forløbig. Men det, vi kunne holde fast i, det var de her inspirationsoplæg. Så det er allerede den tredje i rækken, og det håber jeg, at vi kan blive ved med at holde. Og det, der er så fedt ved at gøre det online, det er, at folk kan join os på alle mulige steder i Danmark, og vi kan være mange flere. Som jeg forestiller mig ud på FabLabRUC, vil vi måske være færre. Så det er jo fedt, at vi også skal sådan komme ud til jer, der er langt væk fra Roskilde. Bag projektet har vi FabLabRUC, som jeg kommer fra, som er et prototype værksted og teknologilaboratorium på RUC, som prøver sådan at være et sted, hvor praktiker og forskere og studerende kan mødes. Og det gør vi især ved at have et åbent laboratorie og værkstedsfaciliteter. Altså det vil sige i en normal verden, så har vi en åbning, nogle åbningstider fra 10 til 4, hvor alle kan komme og sætte eksperimenter i gang, bruge maskinerne, bruge laboratorie og få sparring. Derudover så har vi Forening for Regenerativ Jordbrug, som er et netværk af jordbrugspraktikere, der arbejder for at fremme regenerativ landbrug. Og det er en forholdsvis ny forening, der er cirka et år gammel, og som lige har lanceret en mega lækker ny hjemmeside, som jeg synes, I skal tjekke, hvis I ikke har mødt eller gået ind på det endnu, så hedder det regenerativ.dk, og der kan man også læse lidt om, hvordan man kan blive medlem. Så hvis I er derude og savner nogen at lege med omkring de her emner, så er der i hvert fald nogen, der gerne vil lege med. Og til sidst så er der også, har vi også forskere fra IMT på RUC, som er med i projektet, og som har en masse viden, de vil dele mere, og også er med for og nemlig at komme i kontakt med jer, der arbejder med, her, med det her sådan ude i en rigtig verden ude i praksis. I dag handler mødet her om regenerative fødevaresystemer, og vi skal snakke lidt om, hvordan sådan det her sådan stigende interesse for fødevare og bæredygtighed og klima kan sådan spille en rolle i at fremme regenerativ jordbrugsdrift. Og der vil Niels Heine Christensen, som er professor på IMT, komme med et oplæg omkring, hvordan samarbejdet mellem bonden og borger kan styrkes, og hvordan sådan fødevaresystemet kan spille ind i de her regenerative jordbrugstanker. Han er civilingeniør ved miljøplanlægning og har en PhD i socioteknologi fra DTU og har forsket i mange år i fødevaresystemer og fødevarenetværk og bæredygtig omstilling. Så har vi også Adam, som er rådgiver i bæredygtig omstilling og tidligere hoteldirektør, og nu er projektleder på IMT, og han vil præsentere det her meget nyt projekt, som vi har ude på RUC, Future Food Lab, som er i samarbejde mellem blandt andet Niels og Adam og FabLabRUC. Helt praktisk er vi i gang med at få lavet et professionelt køkken, som i
sådan en samme FabLab-tilgang skal være sådan et køkken, der er åben for alle. Derudover så har Niels og Adam også inviteret Max Erup Hansen, som driver et gartneri på Amager og er partner bag Økoskabet. Og det er nemlig det her projekt, Økoskabet, han skal snakke om i dag med os. Som har lige fået en del støtte til at gå rigtigt i gang og få etableret nogle af de her økoskaber rundt i København. Så jeg glæder mig også til at høre, hvordan du ser, at de her tanker kom på spil i dit projekt. Men inden jeg giver ordet videre, så vil jeg sige, at I er velkommen undervejs til at skrive jeres spørgsmål i chatten. Så samler jeg op på dem efter hvert oplæg. Men hvis det er sådan, at I også har lyst til at byde ind under oplæggen, er I velkommen til lige at tage en hånd op virtuelt ved at trykke på knappen. Kan vi også tage den undervejs. Men ellers så skriver jeg spørgsmål i chatten, så samler jeg op på den efter oplæg, hvor der er tid til diskussionen. Niels, tænker du tager ordet? Ja, det gør jeg, hvis det går igen, og det går ud fra, at det gør. Det gør det. Super. Jamen, tak for anledningen. Jeg har lavet sådan en lille præsentation her på PowerPoint, som jeg vil prøve at se, om jeg kan få det at fungere, fordi så vil det være styrende for det. Og som Sara sagde, så er I velkommen til at bryde ind og kommentere og stille spørgsmål sådan af mere opklarende art, fordi vi skal jo prøve at holde en tidsramme nu her også, ikke? Så tænker jeg, at vi sådan måske kan tematisere nogle snakker efterfølgende, hvis der er nogle sådan lidt større punkter, vi skal have fat i. Men jeg vil starte med at se, om jeg kan få den her sådan op at køre. Vi kan se din PowerPoint. Du kan lave fullscreen. Jeg laver fullscreen. Det kører. Det er på. Fantastisk. Det gør det. Nogle gange er man mere heldig end godt er, han har sagt. Men, yes. Jamen, jeg har lavet sådan en lille præsentation her. Jeg skal prøve at se, om jeg kan holde tiden med. Så jeg regner med, Sara, at du hjælper med til lige at måske give et pip, hvis det begynder at knive lidt med tiden. Jeg prøver at se, om jeg kan fungere at køre fremad også her. Det burde kunne lade sig gøre. Nogle af jer, tror jeg kender lidt på forhånd, og nogle af jer kender sikkert ikke så meget til mig, eller til hvad vi er gang i på RUC for tiden. Så det vil jeg lige sige lidt om til en start. Sara har sagt lidt om det, jeg vil lige uddybe det en lille bitte smule, og så vil jeg ellers tage lidt fat i noget af baggrunden for, hvorfor vi overhovedet også på RUC tematiserer de her ting, hvorfor vi, kan man sige, i sådan et forskningssammenhæng er interesseret i det her, altså hvor jeg sådan under den her overskrift ubalancer og behovet for at redesigne fødevaresystemet, er en hel del faktisk på RUC, som er interesseret i det her felt. Det er måske bredere end det, kan man sige, som foreningen Regenerativ Jordbrug dækker, men der er rigtig meget, der lapper ind over os. Så det vil jeg tage fat i også. Det, der adskiller sig lidt måske i det oplæg, jeg giver nu her i dag, eller det, som er temaet nu her i dag omkring fødevaresystemet, er, at vi kommer lidt længere væk fra selve jordbruget i vores perspektiv, men ser på netværket omkring også det regenerative jordbrug. Blandt andet jo fordi, at hvis vi skal have de her ting til at udvikle sig, og det skal blive en løftestang for, kan man sige, den her bæredygtige omstilling, som vi taler meget om, jamen så er det også vigtigt at diskutere, hvordan gør vi det. Og der har vi nogle bud på det, blandt andet på baggrund af noget af den forskning og undervisning, vi har på dagsordenen på RUC. Og det vil så, altså det er så det tredje punkt, som jeg har legnet op her, ikke? Det bliver måske lidt langhåret. Jeg vil sådan tage fat i lidt teori omkring det her med, hvordan man netop med noget innovationsteori omkring professionalisering, hvordan kan man faktisk også lære noget af andre, som har været igennem nogle lignende processer. Jeg vil prøve at gøre det så konkret som muligt, men stadigvæk lidt træk på noget teori inden for det her felt. Så jeg håber, det giver mening for jer, men det er meget velkommen til at byde ind i forhold til. Ja, først og fremmest lige kort om mig selv. Altså jeg, som Sara sagde, så har jeg en baggrund som ingeniør for snart mange år siden, men har arbejdet i rigtig mange år med hele den her problematik omkring bæredygtig omstilling i fødevaresektoren, landbrugs- og fødevaresektoren, og har jo stort set altid interesseret mig forskningsmæssigt for at udvikle det her felt, også til at blive et universitets studie, men også til at blive et forskningsområde, som der skal have mere prioritet i,
på universiteterne. Og når jeg siger det på den måde, så er det lidt for, fordi altså, vi ved jo godt, at der findes landbrugshøjskolen, og der findes landbrugsskoler, og der findes mange uddannelser inden for det her område. Der findes også forskning inden for fødevarer og landbrug osv. Og men igennem de tider, jeg har beskæftiget mig med det, og det tror jeg mange af jer vil kunne genkende, ikke? Så er der, har det simpelthen været områder, der har næsten været uudforsket, og som heller ikke har været områder, hvor man har fra de større institutioner fundet anledning til at undervise. Mange af jer vil sikkert kende forhistorien, at der på KVL, Landbrugshøjskolen, for mange år siden, der besluttede man fra ledelsens side, at man ville nedlægge forskning i økologisk jordbrug. Man ville distribuere det ud til at omfatte, eller blive integreret, som man sagde, i samtlige fagområder. Så man valgte ud fra et strategisk synspunkt på Landbrugshøjskolen dengang at sige, at vi vil ikke prioritere at forske i økologisk landbrug. Og det kan man sige nu her i bakspejlet, så kan man jo godt undre sig lidt over, hvad det var for en beslutning, man traf der, fordi siden da har der jo sådan set været meget efterspørgsel på de her ting. Men det var en ledelsesbeslutning, hvor man sagde, at det skal ikke have et separat forskningsfelt. Og sådan er det med mange forskningsområder, det vil jeg da sige, det finder vi stadigvæk i forskningsverdenen, at der er nogle af den her type udfordringer, at nye områder skal nærmest kæmpe sig til at få en plads på universitetet. Og i den forbindelse kan jeg sige, at det der food studies område, som står nævnt her, ikke, og hele den her diskussion omkring økologisk omstilling, fødevarepolitik i sådan lidt bredere forstand, det har ikke været noget, der har været sat rigtig mange ressourcer af til i det her land, til at forske i det. Der begynder at ske noget i de her år, og nu her på det seneste, det vil jeg komme lidt tilbage til, så kan I se også, at EU har formuleret sig en målsætning, hvor de nu siger på EU-plan, at alle medlemslande skal inden for år 2030 op på en økologiprocent på 25. Og det er helt nyt. Altså det er helt nye toner, at man får den type af politikudmeldinger fra EU-kommissionen. Så der sker noget på det her område indimellem. Men det kan tage lang tid. Nu har vi lige været 40 års jubilæum i Økologisk Landsforening, og i Danmark har vi jo stadigvæk kun, hvis man kan sige det sådan, det er jo meget måske, men vi har kun en 12-13%, tror jeg det er, af landbruget, der er omlagt til økologi, og det er altså taget 40 år. Så det er nogle lange skridt, der skal tages indimellem. Lige for tiden har jeg, og det er måske i virkeligheden det, der har sådan præget meget af min forskning, det har været meget internationale projekter, jeg har deltaget i. Så jeg har et projekt nu her i det her, der hedder Horizon 2020, som hedder Next Foods, hvor vi ser på, hvad det er for nogle kompetencer, der mangler inden for det her område, hvis vi skal have styrket den bæredygtige omstilling. Et andet projekt, der hedder Food Trails, som handler om, hvordan byerne kan blive en meget større og mere aktiv spiller i at efterspørge bæredygtige fødevarer, klimavenlige fødevarer, økologiske fødevarer osv. Jeg har et projekt omkring madspild, også i det offentlige indkøb. Og vi ser, har en hel del projekter, og et PhD-projekt helt aktuelt også omkring, hvordan vi kan udvikle lokale fødevaresystemer. Det er faktisk et projekt, vi kører sammen med blandt andet Guldborgsund Kommune og flere forskellige aktører dernede. Men ellers så har jeg haft en stigende interesse i det her med at vende kæden om, hvis man kan sige det sådan, så i stedet for at tale fra mark til mave, så tale fra mave til mark, altså sådan gastro-, fødevare- og landbrugperspektivet. Ja, det var sådan lige meget kort introduktion omkring de her ting. Jeg vil, ja, og jeg beklager, jeg har nogle af de her på engelsk, jeg håber det går an i den her sammenhæng. Jeg har simpelthen ikke haft tid til at lave oversættelser af dem alle sammen, så nogle af dem har jeg fået oversat, men nogle af dem bliver altså præsenteret for på engelsk, men jeg skal nok lige tage den på dansk. Der sidder i EU nu her nogle forskellige typer af arbejdsgrupper, og en af dem er det, der bliver kaldt en SCAR Foresight Group, som er Standing Committee for Agricultural Research, og de giver rådgivning til EU-kommissionen. Og der kommer faktisk nogle nye, interessante meldinger ind der i forhold til, hvad vi har set igennem rigtig mange år, hvor der ikke har været særlig meget fokus på den her omstillingsbehovet. Og det, de blandt andet anbefaler til kommissionen, det er at få set på nogle af de her logins, altså nogle af de her fastlåste perspektiver, som er integreret i vores samfundssystem på mange niveauer. Og det, de taler om her, nu skal jeg ikke gå i detaljen med dem alle sammen, men de har faktisk fokus på, at det er inden for mange forskellige områder, at der er sådan nogle barriere, som skal ryddes af vejen, og hvor man politisk og på anden vis faktisk kan gøre en indsats for at få nogle af dem af vejen. Og nogle af dem er jo genkendelige for nogle af jer, vil jeg tro, ikke? Altså omkring de strukturelle og institutionelle. Det var noget af det, jeg talte om før. Altså den forskning, vi har måske mere har fokus på eksempelvis
den animalske sektor, som jo også er aktuel for tiden, ikke? Det har vi set nogle tal på her på det sidste. Det har man forsket rigtig meget i. Mælkeproduktion og kødproduktion har i Danmark jo altid været stort, så man har prioriteret at forske rigtig meget i det felt, og ikke så meget i måske andre felter. Vi har også de her økonomiske koblinger, hvor vi har en eksport i det her land. Så eksempelvis de her felter er nogle af dem, som udfordrer den her type af omstilling. Og det er en omstilling, som også vil gælde mulighederne for at få noget mere regenerativt tænkt ind i ikke bare jordbruget, men også i samfundet i det hele taget. Ja, som sagt, jeg går ikke i detaljen med dem alle sammen. Når det er sagt, de her sådan lidt mere på makroplanet, så vil vi jo også genkende det her med, at når nu vi taler fødevarer, så er det jo mange ting. Og vi sidder herhjemme i Danmark og sidder jo sådan set ret lunt i det på mange måder, når vi taler om mad og tilstrækkeligt med mad og så videre. Og det her er bare nogle eksempler, som I sikkert måske har set. Den her fotoudstilling har turneret rundt i verden. Og hvor det vi ser her, det er en ugentlig madindkøb, eller den ugentlige forbrug af mad i forskellige lande. Der findes en stribe af nedslag fra hele verden. Og jeg synes egentlig, det er meget illustrativt på, hvordan og hvorledes vi har indrettet os, hvor man kan se de vesteuropæiske forneden, amerikansk til venstre, ikke, eller nordamerikansk til venstre og den tyske til højre, at det er meget forskelligt fra det, vi ser op i venstre side, hvor det er fra Nigeria, tror jeg, det er. Så det at tale mad og fødevaresystemer er mange forskellige ting. Hvis vi flytter os lidt over i hele den her planetære udfordring, vi står med i den her sammenhæng, altså det handler jo i høj grad også om planetens sundhed. Og vi har jo en række organisationer, IPCC er det her hentet fra, som har fokuseret på nogle af de her ting. Og der har vi nogle af de her cirkler, hvor vi kan se, hvad det er for nogle typer af belastninger, der ligger. Og når vi, altså den her illustrerer, at vi til venstre, der har vi den globale, altså gennemsnittet på global plan. Vi har Nordamerika repræsenteret, og så har vi afrikanske og asiatiske forneden. Og der kan I se igen, hvordan belastningen på planetens ressourcer ligger fordelt. Og det er jo meget markant, som de fleste af jer vil vide, ikke, at vi har den her vesteuropæiske store belastning, blandt andet jo, og i særdeleshed fra husdyrene. I et Lancet er der en hel del af jer, der er stødt på, hvor de taler om de her planetary diets, altså en planetær kost, og de har lavet nogle tilsvarende oplistninger af de her ting. Og der vil vi jo, kan man sige, med den her type af oplistninger, finde, at det, de leder efter, det er nogle match mellem på den ene side, hvad kan planeten bære, og på den anden side, hvad er godt rent ernæringsmæssigt for os. Og ud fra de her anbefalede, eller de her kostanbefalinger, som findes, jamen, så kan vi jo se, at eksempelvis det røde kød, det ligger jo i mange af de her regioner langt over, hvad der er anbefalet. Så man kan sige, det, der bliver talt om, at vi skal have ret til kød på bordet, eksempelvis, der er vi sådan set godt og vel dækket ind, hvis vi bare nogenlunde går efter, hvad vi har brug for. Der er en efterspørgsel, der langt overstiger de her ting. Så der er noget at arbejde med her også, uden at vi kommer til at lide afsavn. Det globale perspektiv, som jeg lige havde fat i før, handler jo om, at især i Danmark, der har vi haft en udvikling, hvor landbruget og hele vores fødevaresystem er blevet mere og mere præget af et globalt marked, men også en global regulering, og i det hele taget, så har vi et samspil på det her felt, som er meget overvældende i virkeligheden. Og man kan sige, at rigtig meget af det her, det er jo noget, som er backstage. Det er ikke noget, vi mærker til, når vi står nede i brugsen og handler ind. Og det er jo, kan man sige, heller ikke noget, vi mærker til, måske umiddelbart, når nu vi køber frø ind til vores haver eller vores marker. Men ikke desto mindre, kan man sige, så om vi kan lide det eller ej, han har sagt, jamen så er vi, eller har vi været præget rigtig meget af en koncentration inden for det her område. Og det er den her figur, en Phil Howard har lavet for nogle år siden efterhånden, og den er sådan set bare udviklet sig siden til at blive endnu mere koncentreret. Blandt andet har vi set nogle opkøb, for eksempel Bayer har købt Monsanto, som er på den her. Ikke? Så det her, det siger, det er, at alle de der varemærker, I finder, om det så er inden for frø eller inden for andre områder, så kan de i virkeligheden føres tilbage til ret få spillere, meget få, meget, meget store globale spillere, som sidder på de her ting.
Og det gælder for så vidt også, nu havde jeg nævnt økologien før, det gælder for så vidt også, når nu vi taler økologiske fødevarer, i stigende grad, så ser vi også de her meget, meget store globale spillere, de kører sig ind på at føre økologiske linjer. KWS for eksempel er nogle af dem, som faktisk er ret langt med at udvikle økologiske frø til hele den økologiske sektor. Så de har opdaget, at der er et marked her, hvis man kan sige det på den måde. Så der er nogle meget, meget store spillere bagved, som vi ikke altid støder på, og som måske i virkeligheden har et meget større sag, end vi ud fra et demokratisk synspunkt bryder os om. Det gælder jo også, hvis vi begynder at se på, hvad der sker herhjemme, kan man sige sådan helt konkret, ikke? Fordi når vi ser på, den her har I måske set, den har været udviklet af, jeg tror, Aarhus Universitet for nogle år siden. Men det, den jo kan bruges til at sige noget om, det er jo, hvis I ser øverst op på den, så har vi sådan en, det er sådan lidt en smart måde at illustrere på, hvordan vores landbrugs- og fødevaresammensætning er sat sammen. Så får vi lidt en idé om størrelsesforholdene her. Og det, de har gjort, det er sådan meget groft at inddele de her forskellige produktionsformer og sætte dem op på Danmarkskortet, så vi kan se nogenlunde, hvor meget det fylder. Og der kan vi jo se, at eksempelvis det konventionelle landbrug, det konventionelle kvæg og svinebedrifter osv., de fylder stadigvæk rigtig, rigtig meget i den her sammenhæng. Og det, der jo også er, det er jo, at er indtegnet her, det er også, at det er skovbruget, det er moser og enge, altså naturområder, klitter og så videre. Så det er stadigvæk meget dominerende billede, vi har af et konventionelt landbrug i det her land. Så en pointe er jo det her med, at vi har fået den her koncentration gennem rigtig mange år, som jo i stigende grad er en betingelse for, hvordan vi skal omstille det her landbrug. Det er jo blandt andet det her, at vi har fået koncentreret dyreholdet eller kvægholdet, som I kan se her, i særdeleshed i Jylland, men også i Jylland i det hele taget. Til gengæld er der næsten ikke noget kvæg i Nordsjælland og på Sjælland og øerne i det hele taget. Så den her, kan man sige, fordeling, vi har fået gennem årene, den har sat en dagsorden, som gør, at vi måske med nogle af de kredsløbsbetragtninger, som vi ellers tidligere har haft til at være styrende inden for landbruget, der har vi fået brudt nogle kredsløb, nogle cirkler, på en måde, som gør, at det faktisk er ret svært, og noget, der vil tage lang tid at lave om på. Der er bundet både økonomisk, staldsystemer, altså bygningsteknisk osv., distributionsmæssigt osv., rigtig meget i den her indretning. Det, vi ikke kan se af det her kort, men det er jo blandt andet, at hvor vi før for, hvad vi er, 30-40 år siden, 50 år siden, der havde vi mejerier og slagterier distribueret ud over hele landet. Nu i dag har vi vel, hvad har vi? Har vi 4 mejerier, hvor 3 af dem ligger i Jylland. Og det vil sige, at det at producere mælk på Sjælland begynder lige pludselig at blive en omkostning. I hvert fald når vi ser på de store, nu ved jeg godt, der er kommet private, og de økologiske mejerier er blevet distribueret lidt anderledes. Men pointen er, at den der sådan stordriftstænkning, den har sat en dagsorden for de her strukturer. Så for nu at så kigge lidt fremad, så er pointen i noget af det, som vi er interesseret i vores forskningsgruppe her, og nu skal jeg sådan set til at gøre det lidt hurtigt, kan jeg se, for ellers så begynder Sara nok også at kippe med flaget. Det er faktisk at prøve at få maden sat i kontekst og få det højere op på også den forskningsmæssige dagsorden, og få det højere op også på den undervisning, der foregår på de her institutioner, sådan så den kommende generation, de får lidt mere konkret viden om, hvad det er, der skal til, hvis man skal drive landbrug og fødevareproduktion på en mere bæredygtig måde i de kommende år. Og der kan man sige, noget af det, der er pointen for os at se, det er, at vi er nødt til at genforbinde nogle af de her afbrudte forbindelser, der er mellem forbrugeren, mellem by og land. Den her opmærksomhed om, at vi har fået landet adskilt fra byen igen mange år, har sat sit præg både på de institutioner, vi har, men også på distributionssystemer osv., som gør, at det faktisk som relativt lille producent er rigtig svært at afsætte sin vare til forbrugere, som på den anden side ofte er meget interesseret i den type af produkter. Så det her med konteksten, altså den sammenhæng, som fødevarene indgår i, er noget af det, vi vil sætte mere fokus på, eller vi mener, der er brug for at sætte mere fokus på. Og der kan man sige, at noget af det, som jo blandt andet foreningen her i Regenerativ Jordbrug har fokus på, det er jo måske netop nogle af de her cirkulære principper, noget af det her med at komme tættere på igen.
tiden er så knap, så jeg vil ikke gå ned i detaljen omkring de her ting, men min pointe er med den her slide at sige, at vi er nødt til at være mere tværfaglige i vores forståelse af de her ting. En mere klassisk økonomisk forståelse er vigtig, men den er også en begrænsning i mange af de her sammenhænge, fordi netop de her forskellige argumenter, som vi hører nævnt i mange sammenhænge, jamen de er faktisk ikke særlig gangbare i dag i det moderne landbrug. Så vi er nødt til i højere grad også at have andre argumenter ind, end det, der handler om afsætning og driftsøkonomi og optimering af en helt specifik produktion. Og der kan man sige, at det at få værdisat også for eksempel historiske eller kulturelle værdier, eller det at få værdisat lokalsamfund, landdistriktsudvikling osv. i den her sammenhæng, er noget af det, som er nødvendigt at få sat på dagsordenen. Og det er noget af det, vi kan se, som jeg også startede med at sige, at EU-kommissionen måske i virkeligheden er længere fremme end den danske regering eksempelvis, eller de danske initiativer på det her område. Så der er nogle steder, hvor man har muligheder for faktisk at knytte an til nogle af de her udviklinger. Ja, igen, hvis man skal tage et eksempel, så kan man sige, at økologisk landbrug, det blev jo også udviklet mod alle odds. Altså, der var ikke et system derude, der var meget opsat på de her ting. Det blev udviklet i høj grad af nogle idealister, som var med til at sætte det her på dagsordenen, og som i virkeligheden brugte rigtig mange ressourcer på at etablere nye netværk, afsætningskanaler, men også at påvirke den lovgivning, der var. Og en ting er, at vi havde FDB, som var nogen, der var med til at hjælpe det her frem, men Danmark har også været specielt på den måde, at vi faktisk jo havde nogle politikere, nogle beslutningstagere, som faktisk forstod budskabet, tog budskabet til sig og sige, jamen her er faktisk en mulighed for at udvikle en ny måde at producere på, som måske er mere overensstemmelse med nogle af de her samfundsmæssige ønsker og krav. Og der lykkedes det jo faktisk at få både afsat midler til at støtte den her type af eksperimenter, den her type af kontrol, den her type af rådgivning, der skulle foretages, ved hjælp af fremsynende beslutningstager. Ritt Bjerregaard er en af de eksempler, kan man sige, sådan konkrete navne, vi kan nævne i den her sammenhæng. Så det her samspil, der har været mellem den her sociale bevægelse, som var bag det økologiske jordbrug, og mange af de her beslutningstager har været rigtig, rigtig vigtige. Og det vil også være et budskab i forhold til diskussionen omkring det regenerative jordbrug, at der er også nogle koblingsmuligheder her. Igen, det her, den her måde, vi taler omkring de her ting på, man skal være meget bevidst om, at når nu vi for eksempel taler økologisk jordbrug, i starten var der ikke ret mange, der forstod, hvad det handlede om, og forstod indholdet i det, eller værdierne bag det. Så det at være i stand til at kunne adressere forskellige aktører derude, er noget af det, som vi i hvert fald kan se i den forskning, vi har foretaget gennem tiden, at det er rigtig vigtigt, at man er bevidst om det. Og der kan det godt ske, at man faktisk i starten jo har brug for også at få etableret sin egen forståelse af, hvad eksempelvis økologisk jordbrug er, eller regenerativ jordbrug er. Men det er vigtigt at kommunikere det til andre, som ikke har den faglighed, eller ikke har den forforståelse for de her ting. Så for at kunne gøre det her, skal man være meget bevidst om, at det, man kommunikerer, skal ikke nødvendigvis være fagfagligt altid. Man skal være i stand til også at kunne række videre ud. Hvis man lige skal samle op på de her ting, fordi jeg kan se, at tiden løber rigtig, rigtig stærkt, så vil jeg sige, at hvis vi sådan, altså med noget af det, vi gør, så henter vi jo lidt, trækker vi jo lidt på nogle forskellige typer af teorier inden for det her område. Og blandt andet nogle af de her innovationsteorier er nogle af dem, som jeg synes har været meget frugtbare, og som jo et eller andet sted også godt kan være nogen, som en forening eller som et arbejde omkring regenerativ jordbrug kunne have glæde af at kigge lidt nærmere på. Så tror jeg, det handler rigtig meget om netop det her med at få skabt en legitimitet i befolkningen for, at det, man gør, er noget af det, der samfundsmæssigt er en efterspørgsel på. Det at få udviklet nogle strategier, hvor man kan samarbejde med det offentlige, hvor man for eksempel med nogle af de her produktioner kan komme ind i de offentlige køkkener eller i de offentlige indkøbssystem, er noget af det, der kan være med til at løfte ens produktion ud af et ellers, kan man sige, meget kompliceret marked. Det at få udviklet nogle standarder og få, kan man sige, lagt nogle retningslinjer fast, som gør, at når nu man kalder det regenerativ jordbrug, jamen hvad er det så rent faktisk, det dækker over? Hvordan adskiller det sig fra andre fødevarer, der er på markedet, for eksempel, er noget af det, som er rigtig vigtigt at få tydeliggjort. Så den her type af græsrodsinitiativer kan formaliseres, kan professionaliseres og kan på den måde også blive noget, der kan ekspanderes og indlejres i de her praksiser, som vi kender
i det moderne samfund, og hvor vi er udfordret af en lang række forskellige typer af interesser, som ikke nødvendigvis i udgangspunktet forstår hele det her fagfelt. Eksemplerne bliver meget korte. Jeg tror, tiden er næsten gået nu her. Jeg har taget to eksempler med. Jeg vil lige springe over den ene af dem og bare lige slå ned på et eksempel fra, som I kender, nogle af jer i hvert fald, fra Thise Marie, fordi Thise Marie er jo måske netop et eksempel på nogen, der har formået at formidle et budskab ud over det sædvanlige inden for fødevareområdet. Altså de har det her med, de siger, at mælk er ikke bare mælk. Og de har været gode til at sige, at dels så har de fremstillet mælk på en meget autentisk måde. De er meget tæt på primærproduktion, men alligevel har de været i stand til at komme med et udbud af forskellige typer af mejeriprodukter, som folk har taget til sig og forstået et budskab omkring. Så det her med, at de har lanceret en urmælk, eller de har græsmælk, eller en lang række af de andre produkter, de har lanceret gennem tiden, har været noget af det, de har været meget succesfulde med. Så succesfulde, at som nogle af jer måske kan huske, så havde de i 2004 lige pludselig en anklage hængende om, at de havde fået spredt en bakterie i mælken, som gjorde, at de var nødt til at tilbagetrække deres mælk fra hylderne i samtlige bruser, hvor de var ude med de her ting. Og det var en stor sag der i 2004, fordi det lagde jo mejeriet fuldstændig dødt, og altså mælken kommer ind hver eneste dag på sådan et mejeri, så der var virkelig krise. Det der skete, det var selvfølgelig, at man fik sat en masse analyser i gang, og i løbet af nogle få dage fik man så analyseret det igen og fandt ud af, at det var faktisk ikke for Thise, at det her problem var kommet ud til de her forbrugere. Men der var nogle forbrugere, der var blevet syge, det var bare ikke for Thise meget i. Hvilket så resulterede i, meget interessant kan man sige, at i stedet for at forbrugerne, som de ofte gør ikke, forlader et eller andet produkt, så skete der det, at de umiddelbart efter fik en 10% vækst i efterspørgselen. Og brusen har statistikker på de her ting, ikke? Så de fulgte det meget nøje. Ikke? Altså, folk var simpelthen blevet så tillidsfulde på det her mejeri og på deres produkter, at de faktisk i stedet for at forlade det, eller vende ryggen, så efterspurgte de det endnu mere ude i butikkerne. Og hvad vil jeg sige med det? Jamen, der er pointen lidt, det her med eksponering og kommunikation er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er det her med at få opbygget et tillidsforhold, en autenticitet omkring sin fødevare, er rigtig, rigtig centralt, og det har de været gode til. Og det andet, som jeg også synes er et lærestykke fra økologien, som også vil kunne være relevant, når nu vi taler det regenerative, som jo, kan man sige, langt hen ad vejen har rigtig mange elementer i sig fra det økologiske, jamen så er det skal også smage godt. I starten, der var rigtig mange økologer ikke særlig optaget af det her med, at det skulle smage godt, og at der skulle være nogen, der gerne ville aftage det. Men det har man lært hen ad vejen, ikke? At smagen, det er simpelthen et ualmindeligt stærkt match i forhold til en efterspørgsel på de her ting. Så, det var det, jeg havde tænkt mig at sige. Vi kører den her møderække, som Sara har lagt op til. På RUK er der ud over det, vi har gang i, og Adam vil sige lidt mere om det nu her, omkring vores nye Food Lab, som også bliver stillet til rådighed for jer. Så har vi også nogle andre folk på RUK, som jo gerne vil være behjælpelige, hvis der er nogen af jer, der har lyst til noget samarbejde med nogle af de her forskere og studerende på RUK. Vi har det, der hedder RUK Open Innovation, hvor vi har sådan en som Rune Vestergaard og Araceli Bjarklev siddende. De vil rigtig gerne hjælpe nogle af jer med forskellige typer af problemstillinger, hvis I har den slags. Så det er jo mine ord. Så har jeg beklager, jeg gik lidt over tiden. Jeg kunne ikke se, om du linkede til mig. Nej, men det gjorde jeg ikke. Det er så fint. Tusind tak. Super spændende. Jeg tænker, at der nu er lidt tid til både spørgsmål og diskussion. Og jeg tænker, at jeg starter med Birgits spørgsmål. Birgit har nemlig været lidt aktiv her i chatten, hvor hun prøver sådan noget lidt at spørge ind til sådan, hvad med linket til Sundhedsstyrelsen, altså det generelle forhold til sundhed, når vi taler om de her ting. Altså hvordan, for eksempel, hvorvidt der kan bruges gift i fremstillinger. Hun savner sådan et link mellem sundhedsmyndighederne og fødevaremyndighederne. Er det noget, du... Ja, altså, jamen det vil jeg meget gerne lige sige to ord til, altså, fordi det er en af de der pointer. Nu blev det jo altså en meget, meget hurtig præsentation nu her, men altså, det var en af mine pointer med de her logins, at vi har jo en silotænkning i det her land, som gør, at der er rigtig mange af de her myndigheder, der jo stort set ikke taler sammen, og nogle gange så nærmest bekriger de hinanden. Og det er jo noget af det, som er en hurdle for rigtig mange. Altså, vi kan jo se, nu ved jeg ikke, om Johanna er med nu her i dag fra Heinsholt, men altså,
hun er jo et eksempel på et sted, hvor man fra den ene forvaltning eller administration får en henvendelse om, at man skal gøre tingene anderledes, ikke? Og fra en anden for at vide, at det du gør, det er rigtig godt. Så den her type af logins, som vi kalder det, dem er der utrolig mange af. Og dem mener jeg, der er rigtig meget behov for, som også du siger, Birgit, ikke? Altså at få sat fokus på og få gået op imod. Og det kan man gøre nogle gange med noget forskningsmæssig dokumentation, og andre gange kan man gøre det med noget politisk lobbyarbejde. Så man er nødt til at, tror jeg, gå på mindst to ben, nok gerne flere ben i mange af de her sammenhænge, hvis man skal flytte de her ting. Men der er ingen tvivl om, at den her type af institutionel og strukturel barriere, dem har vi rigtig, rigtig mange af, som netop er en barriere for især små, lokalt forankrede initiativer, fordi vi har fået udviklet også et fødevaresikkerhedssystem, som jo primært tilgodeser de store spillere inden for det her område, hvilket jo også er en ulempe for rigtig mange mindre producenter og lokalt forankrede producenter. Birgit, du har også en kommentar, jeg ved ikke, om du vil uddybe, som handlede netop om at få befolknings personlige benefit i med, altså det her som det kulturelle. Er det noget, du har lyst til at uddybe? Ja, altså det kan jeg da godt, fordi det handler jo meget om, altså nu snakker vi om det der med, at vi skal snakke miljø, og det miljø og bæredygtighed, vi snakker op. Men for almindelige mennesker er det egentlig ikke det, de har fokus på i hverdagen, og slet ikke lige for tiden, kan man sige vel. Der handler det jo meget om, at jamen, det her, det kan jeg få noget ud af, fordi hvis jeg spiser den type fødevarer, der bliver fremstillet på den måde, så kan jeg faktisk øge min egen sundhed. Men der har vi netop den der rigide, hvad skal man sige, tætte mur imellem Sundhedsstyrelse og Fødevarestyrelse, fordi vi ved jo godt, at der er forskel på, hvad fødevarene indeholder, alt efter hvordan de er dyrket, alt efter hvilke typer korn, grøntsager, der bliver dyrket, alt efter om de bliver sprøjtet eller ikke sprøjtet. Og når vi taler om dyr, så er der også forskel, der er genetiske forskel, der gør, at det også giver forskellige vitaminer, mineraler og så videre. Men den mur, den er næsten unedbrydelig, og hvis man som fødevareproducent kommer til at anprise noget, for eksempel siger, jamen det her, det er faktisk godt for det eller det, så bliver man kriminaliseret. Så for forbrugerne er det jo meget, meget svært gennemskueligt, hvis de ligesom skal kunne se deres personlige benefit i forhold til at gå ind for sådan noget som det, vi snakker om her. Det var den lange korte. Ja, jeg kan, altså hvis jeg bare lige skal knytte en enkelt kommentar til det, altså det er jo noget af det, som jo går igen på rigtig mange niveauer, den her type af opdeling, og det er altså en utrolig stor hurdle. Og for eksempel noget, som Økologisk Landsforening jo har arbejdet med, som flere af jer kender bedre end jeg kender, ikke, har jo netop været det her med småskalapakken, som den er blevet kaldt, ikke? Og der er en ting er, at man ligesom skal ind og arbejde med Fødevarestyrelsen. Noget andet er, at man skal nå nogle af de andre styrelser også, ikke? Men vi har også et EU i den her sammenhæng, som også sætter nogle rammer for, hvad man må og hvad man ikke må. Og i virkeligheden er der rigtig mange af de her forhold, som man også skal have løftet op på et EU-plan. Og der har det jo faktisk heddet sig, at Danmark i de her repræsentationer, som man har fra de forskellige medlemslande i EU-kommissionen, der har Danmark været nogle af dem, der fra et forbrugermæssigt synspunkt har været skarpest til at tage forbrugerhensyn med i de her forhandlinger. Hvor man kan se, at nogle af de andre lande, der har vi jo haft en meget mere lempelig forståelse af, hvad der var okay ud fra et forbrugersynspunkt. Så selvom man kan sige, at vi oplever den her type af udfordringer, som du også nævner her, Birgit, ikke, så er der ingen tvivl om, at nogle af de andre lande omkring os, selv i Sverige, ikke, har en meget mere lempelig tilgang til de her ting. Ikke? Så ja, der er på rigtig mange niveauer, er der meget at tage fat på. Må jeg svare kort? Hvad hedder det? Jamen det er jo netop den der med linket imellem, fordi i for eksempel Tyskland, der går man jo meget mere ind i sundheden i forhold til fødevarer og sådan noget. Man har nogle andre traditioner omkring naturlig sundhed, altså sundhed ud fra de vitaminer, mineraler og så videre, som en fødevare indeholder. Ikke fordi, at de har også en masse hindringer dernede, men det, der generelt er, det er, at du har faktisk nogle anprisninger, du godt må bruge, og de er godkendt i EU, og dem må vi også godt bruge, når vi har en gårdbutik for eksempel, så må vi godt bruge, at de og de vitaminer kan understøtte det og det, og vi må skrive på varen, at vitaminen er i den vare. Men hvis ikke vi har en sundhedsstyrelse,
der går ind og bakker op om de fødevaremæssige og godkendte anprisninger, så har vi jo stadigvæk et lukket land i forhold til at få befolkningen til at forstå det med sundhed i det, som vi gerne vil fremstille. Og det er den barriere, jeg godt kunne tænke mig at få sådan slået lidt huller i, hvis man kan sige sådan. For den er altså ret, den er ret tæt her i Danmark. Og det er der nemlig, som du siger, forskel på fra land til land, hvor tæt den barriere den er. Jeg lukker igen. Tak. Jeg tager lige det sidste spørgsmål, inden vi går videre til Adams oplæg. Boris spørger, hvordan er Danmarks regering en forkæmper for danske forbrugere? Hvad er danske regerings holdning til forbud mod Roundup? Ja, altså der skal vi skelne mellem den danske regering og den danske forvaltning og den danske administration. Og det eksempel, jeg havde før, det går på, at vi faktisk har set netop i de her forhandlinger på embedsmandsniveau, at der har vi haft en forståelse i den danske fødevarestyrelse, eller og det der i gamle dage hed levnedsmiddelkontrollen, som var meget tæt på forbrugerbeskyttelsestænkning. Og det er blevet udfordret selvfølgelig i rigtig mange af de her sammenhænge, fordi det er der jo ingen tvivl om, at der er jo også noget, der skal forhandles de her ting, så er der mange forskellige interesser, der mødes. Og der har været både nogle økonomiske interesser, kommercielle interesser og ja, eksportmæssige interesser, som også har været i spil. Og nogle af dem har jo mange flere ressourcer og mange flere kræfter end eksempelvis den danske embedsmandsstand. Så der har været den der type af diskussioner jævnligt. Så man skal nok være ret skarp på at skille mellem, hvad den danske regering står for og hvad det danske embedsapparat står for i den her sammenhæng. Der er fordele og ulemper, kan man sige, ved den der type af adskillelse. Men lige præcis i den her forbrugerbeskyttelsessammenhæng, så har vi jo selv med skiftende regeringer faktisk haft en meget høj faneføring i de her EU-forhandlinger. Og det er værd at være opmærksom på. Når det så er sagt, så har vi jo også i EU, for eksempel sådan noget, som det hedder EFSA, som nogle af jer sikkert kender, som jo sidder med fødevaresikkerhedskontrol og reguleringer og er rådgivende på det område. Og der tror jeg, nu ved jeg ikke helt, jeg er ikke helt opdateret på, hvor de er henne af nu her, men de har jo været meget positivt stemt og for anvendelse af Roundup, for eksempel, som er en af de ting, som Boris nævner her. Og igen der kan man sige, på EU-niveau har vi så også forskellige organer, der har forskellige indspil eller rådgivninger, hvis man kan sige det sådan, til beslutningstagerne. Så man skal faktisk være rigtig skarp på, hvad det er for nogle forskellige døre, man skal have banket på, hvis man vil påvirke den her proces. Tak, Niels. Jeg tænker, at vi giver ordet videre til Adam, som skal snakke lidt om den her Future Food Lab, som vi er ved at få etableret ude på RUC. Adam, er du der? Ja, kan jeg høre? Vi kan høre dig. Fordel. Ja, du kan faktisk ikke se mig, tror jeg. Nej, vi kan ikke se dig. Så. Ja, men det er også vigtigt, hvis I kan høre mig. Det er mærkeligt, hvis I kun kunne se mig, ikke høre mig, så det er et kedeligt oplæg. yes, hej alle sammen. Jeg vil også dele en PowerPoint, så en lille kort en, for lige at fortælle, hvad vi tumler med lige nu derude. Et sjovt lille projekt her. Og den gider ikke lige komme op, kan jeg se. Nej, vi kan ikke se noget. Jeg ved ikke, om du skal prøve at logge ud og logge ind igen og mødet. Det kan være, det hjælper. Du er også velkommen til at sende det til mig, så kan jeg prøve at dele det selv. Ja, jeg tror næsten, det er lettere, fordi det er noget med noget indstilling og sådan noget, kan jeg sige. Jeg sætter den lige til dig. Okay, ja. Jeg har en fra dig, og
åbner den her, se om jeg kan dele det. Og jeg prøver at dele skærmen med jer. Sådan. Kan I se det? Det kan vi se. Fint. Yes, perfekt. Du kan bare køre videre på den næste. Så kan jeg bare sige til dig, så kan du klikke. Ja, jamen yes, jeg er klar. Perfekt. Yes, jeg er ny ude på RUC, som en del af hele den her fødevarehub, foodscapes, food studies ting. Vi har faktisk haft en møde, hvor vi har snakket om, hvad vi skal kalde os selv. Så vi er stadig i sådan en formativ fase omkring det. I hvert fald en center, hvor vi prøver at bygge, samle en masse af det her forskning, som har været lidt, som du også siger, Niels, lidt fragmenteret på fødevarestudieområdet og bæredygtige fødevarestudier og bæredygtige fødevaresystemer. Og så prøver også at koble det meget højere grad op på noget praktisk og konkret og noget virksomhedsrelateret osv. Det er der, jeg også kommer ind i billedet med min baggrund. Som jeg også kort her lige fortæller mig, så er jeg uddannet statenskab og har arbejdet mange år i managementkonsulentbranchen, blandt andet meget med bæredygtige omlægninger og CSR-politik og SDG'erne og en masse forskellige projektdesign for FN. Og så har jeg været hoteldirektør for Lindkild Badehotel som en konsulentopgave, hvor jeg nemlig skulle prøve at lave en ny kommerciel strategi for hele den her kæde af småhoteller, men baseret på en mere bæredygtig profil fra bunden af, og sådan en future fit strategi, som jeg også kommer tilbage til, som er rimelig vigtig og en prioriteret ting for vores tilgang derude nu på RUC. Og så har jeg lige skrevet en bog om selv samme emne, bare for meget små mennesker, som slet ikke er. I er ikke målgruppen, tænker jeg. Måske er nogle af jer har småbørn, men den handler om mad og sund og grøn mad til babyer og små børn. Det er noget helt andet. Men i hvert fald bare at hoppe videre. Yes. Så det her Food Lab, vi har i støbeskeen, vi er i gang med at sætte det op rent driftsmæssigt. Vi har fået penge til at kickstarte det med et super lækkert køkken. Vi har det her venue space sammen med Sara og Fab Lab, som ligesom skal være det her fysiske hop, en fysisk ramme for nogle workshops, nogle projektforløb osv., der skal koble og her bygge bro mellem forskningen, der er ude på RUC lige nu, og så på det område her, og så nogle praktiske løsninger, nogle praktiske udfordringer, nogle partnerskaber med virksomheder, med offentlige myndigheder osv., så det kommer ud at leve mange af de forsknings, de virkelig fede forskningsresultater, der faktisk er på det område her, at de kommer ud og bliver anvendt og bliver tryktestet i virkeligheden. Future Food Lab'et her ligger så meget op af, at vi vil prøve at lave nogle forløb, hvor at vi inddrager studerende, forskere, virksomheder, produktionen, altså landmænd som jeg, men også fødevarevirksomheder, store indkøbere, slutbrugere, supermarkeder, alle mulige forskellige interessenter, der kan være, og også offentlige indkøbere osv. Og prøver at samle dem alle sammen i en hop for at identificere nogle fælles løsninger, nogle fælles også nogle fælles udfordringer, der kunne være, men baseret på en eller anden form for future fit tilgang. Så hvor vil vi gerne være henne i forhold til nogle forskellige parametre på nogle forskellige områder? En af dem kunne være, at man jo noget forskning, senest forskning, det brugte vi også som case i forbindelse med nogle af de ansøgninger, vi lavede. Det var, at meget ny forskning viser bælfrugters virkelig gode egenskaber i miljøet og i landbruget, men også for sundheden osv. Og hvad er så det er forskningen, det er sådan den akademiske konklusion, hvordan får vi den ud på tallerkenen, hvordan får vi den ud at leve, hvad er de praktiske bottlenecks, hvor er det, der er nogle spoiler i systemet, der gør, at vi når derhen, hvor vi gerne vil være future fit i forhold til at kunne have flere bælfrugter og dansk produktion osv. Og det her Future Food Lab her skal prøve at samle alle de her forskellige partnere her, og så lave nogle forløb med de kræfter, der nu er på RUC under det her Food Lab her, med de studerende, med de forskellige partnere, og så prøve at identificere nogle potentielle løsninger på nogle af de her ting her, eller nogle tanker omkring det, og simpelthen skabe en eller anden form for drivkraft i det. Du bare hoppe videre til næste.
forløbene er sådan her til at starte med her i 2021, helt stille og roligt, at vi kigger, laver et kick-off på et tidspunkt. Det er det også ting, som jo potentielt for mange af jer også vil være interessant på sigt, at blive inddraget i, fordi det er et sted, hvor vi ligesom vil prøve at samle alle de her patienter for ligesom at få kommet hele vejen rundt om problemstillingerne og få alle perspektiver med. Vi laver de her workshops her, som skal være dem, der ligesom samler alt det forskning og alt det arbejde, som mange af de studerende vil lave ude i det her food lab her. Og så vil vi slutte af med nogle rapporter, nogle anbefalinger og potentielt ny forskning på området. Prøv at hoppe videre til næste. Under den første her vil vi samle jo, som jeg sagde, forskning, virksomheder, nogle af de offentlige institutioner, produktionen, og så identificere nogle af de her målsætninger, men også nogle af de her udfordringer, der kunne være. Det kunne være for eksempel under temaet elplanter, eller whatever. Ikke? Altså, at man simpelthen får brainstorm omkring nogle af de her temaer her, og hvor er nogle potentielle udfordringer, hvor i den her kontekst her, man kunne finde nogle fede løsningsmodeller, altså nogle forløb. Og det kunne være for eksempel, er det i forhold til logistikken, er det i forhold til markedsføringen, er det i forhold til forbrugeradfærden, er det i forhold til policyarbejdet, hvor er det, at man potentielt kunne bruge den her hop her som ressource til at kunne udvikle nogle løsninger. Man kunne bruge den ressource, der ligger i de her forskere og i de her studerende, de så ville have tilknyttet. Bare hoppe videre til næste. Så nemlig i den her nummer to, som er sådan det midter rubrådsarbejdet her, der vil vi så samle en masse forskellige workshops, som skal opsummere det arbejde, der løbende, som vi foregår i den her food lab her, hvor vi bringer alle de her interessenter sammen, og så kan det være via nogle laboratorieforsøg derude, fysisk i det her køkken for eksempel, hvis det er kvaliteten af nogle råvarer, man skal arbejde med, den gastronomiske kvalitet, er det en kobling over til restauranterne, der skal arbejdes med, nogle feltstudier, nogle field studies ud til virksomheder, er det workshops, er det noget policyarbejde, er det nogle virksomhedsbøg, hvad er det for nogle forskellige værktøjer, man kan bruge her i det food lab her, til at komme med noget ny, nogle nye resultater, nogle nye indsigter til hver af de her workshops her, hvor det så bliver diskuteret mellem alle de her partnere her, hvad skal næste skridt være, hvordan kan vi sætte pejle hele det her food lab i en ny retning og skabe noget mere. Og den sidste, der har vi så, ja, at vi sådan prøver at lave et eller andet form for slutprodukt, nogle former for anbefalinger for det, prøver at lave nogle partnerskaber også med nogle af de her store virksomheder. Det er der, hvor jeg også har mere erfaring i hvert fald, det er også på virksomhedsdelen på at skabe nogle af de her partnerskaber med forskellige virksomheder for at se den kommercielle idé i den kommercielle strategi i det, i nogle af de her future fit bæredygtige tanker. Og i sidste ende jo så at få, det er et pilotprojekt, vi så vil køre i 2021, så at, som I kan se som det sidste symbol, så er det så, at vi laver noget forskning, der kan lave en plante, der kan lave penge til os. Nej, at vi simpelthen får noget yderligere funding til at kunne at lave det her som et fast forløb, og simpelthen lave det som en fast institution under RUC og under det her nye fødevarecenter, vi prøver at opbygge på RUC, hvor vi så vil have det her Future Food Lab som sådan en fast integreret del, hvor man kan hive virksomheder og alle de forskellige producenter og interessenter indover. Ja, det var sådan set meget kort for mig, hvad det her handler om. Det er stadig meget i sådan en formativ fase omkring, hvordan vi skal bygge det op og hvordan det skal se ud. Og vi mangler meget også at få mange af de her partnere indover her til også at være med til at forme det. Men det var for os at give en idé om, hvad det er for en, hvad det er for en ressource, vi potentielt gerne vil opbygge for jer også, for omkring de her bæredygtige fødevaresystemer. Ja. Tak, Adam. Adam, hvis der er nogen af dem, der lytter med her, der godt kunne tænke sig måske at bidrage til projektet, eller høre mere om, hvordan kan de komme i kontakt med jer eller med os? Altså til at starte med, kan de jo sådan set bare kontakte mig eller Niels. Vi er i gang med lige nu rent fysisk at få det her stablet på benene. Vi har lige søgt yderligere penge til at kunne gennemføre det sådan mere, hele det her pilotprojekt her. Og hvis det lader sig gøre, jamen så tror jeg nok, at vi... Jeg tror faktisk, at jeg laver også en... Når vi så bliver for det reelt etableret, får lavet en recharge også ud til jer. Altså simpelthen for den her forening ind over os, så alle får en eller anden form for instruktion om, at de har altså en stående invitation i virkeligheden til at komme ind og bidrage til
til det arbejde her, når vi for alvor får sat det i gang. Tidsperspektivet er nok, at vi engang i sommeren, tidlig efterår, begynder på de her forløb her, hvor vi får alle de her forskellige interessenter og hele det netværk samlet i under et tag, for at sidde og snakke om, hvad er det for nogle temaer, som vi skal fokusere vores ressourcer på over det næste halvår, og finde nogle semi-konkrete eller konkrete løsninger på. Ja. Tak. Der er nogle spørgsmål, men jeg tænker faktisk lige at tage et oplæg mere, og så samler vi op på det til sidst. Så Mark, hvis du er klar, så vil vi rigtig gerne høre lidt om dit projekt. Yes. Skal jeg se, om jeg kan få lov at dele min skærm også? Kan I, I kan både se og høre mig måske? Det kan vi. Fedt. Og I kan se min skærm nu her? Det kan vi også. Fedt. Jamen, hej, jeg hedder Mark Serup Hansen, og jeg har Serup Gård ude på Amager, som er et lille økologisk gartneri. Da vi startede Serup Gård, der gjorde vi det, fordi vi gerne ville være sammen som en familie og have noget mere tid sammen. Jeg kom fra tv-branchen tidligere og arbejdede aften og weekend, og min kone var bygningsingeniør og arbejdede i dagtimerne, så vi havde ligesom sådan den stik retning mod en sikker skilsmisse, så derfor så tænkte vi, måtte gøre et eller andet, så derfor så kastede vi os ud i at blive økologiske gartner, og så tænkte vi, så får vi masser af tid, og det gjorde vi så ikke, fandt vi også lige en hurtig ud af. Fordi at det, der jo er udfordringen, det er, at en ting er, at man producerer nogle fødevarer, men når man så har produceret de fødevarer, så skal de jo også sælges, og det endte jo så med, at man skulle have en gårdbutik, hvor man skulle have åben om aftenen eller i weekenden. Og derfor så kom vi på økoskabet. Økoskabet, som vi sådan flot kalder det, der bringer vi landet ind til dig. Vi laver simpelthen en klimavenlig fødevarelogistik. Og så kan man sige, hvad er økoskabet? Jamen økoskabet, det er sådan en lille kasse her, som der er en lille 3D-tegning af her. Den sætter vi op inde i byen. Vi starter med at sætte 20 af de her lokationer op til maj, hvoraf at blandt andet tre af dem kommer til at stå inde i Carlsbergbyen, som jo er et sted, hvor der bor rigtig mange købestærke mennesker, som meget gerne vil have lokale, friske fødevarer. Så der sætter vi tre op derinde, og også 17 andre steder i København, i samarbejde med blandt andet Københavns Kommune. Det, som økoskabet kan, det er, at det kan samle noget logistik, og så kan det skabe en portal direkte mellem producenten og forbrugeren, uden en masse fordyrende mellemled. Så man siger, hvorfor gør vi det her? Det gør vi, fordi vi tror på, at folk vil gerne have topfriske varer, og det kan vi mærke ude fra os selv, når vi har arrangementer og andet, der bliver vi lagt ned, for at sige det mildt. Vi ligger 10 km fra rådhuspladsen, så vi kan godt have op til 2.000 besøgende på en weekend. Så vi kan mærke, at der ligesom er, ønsket for de her varer. Det er desværre så lidt svært at få dem herud i hverdagen, fordi at der har folk tid, eller ikke tid, de har travlt med alt muligt andet. Men vi får tit mails om, at kan vi ikke have åbent kl. 8 om aftenen, sådan, så det passer med, at de kan komme og handle, når børnene er puttet og sådan noget. Det hænger bare ikke sammen, for det skal også fungere for producenterne. Derudover så tror vi også på, at hvis vi skal ændre noget i klimaet og miljøet og dyrevelfærden for den sags skyld, så skal der være mere økonomi til producenterne. Fordi hvis producenterne ikke tjener nogen penge, og hele tiden bliver presset, så bliver det dårligere og dårligere produkter, og så har vi en ond spiral, som vi meget, meget gerne skal ud af. I økoskabet, der høster man faktisk først varerne, hvis man har det i en mark selvfølgelig, og det er varer, der skal høstes, og ikke er blevet høstet til vinteren. Men så høster man faktisk først varerne, når de er solgt, så det vil sige, at man har ikke det samme spild, som man ellers kan have i en gårdbutik, hvor varerne skal helst være friske. Derfor så kan man jo høste rigtig meget, og så har været godt, at folk er taget på stranden, så derfor så får man ikke solgt lige så meget den dag. Og så tror vi selvfølgelig også på, at man skal gøre noget for, at der kommer mindre CO2, og det kan jo være blandt andet ved at samle logistikken og få varerne tættere på. Der er ingen tvivl om, at megatrend, det er jo fødevarer, der er solgt over nettet lige i øjeblikket. Så er det små producenter, det er jo også noget af det, som alle rigtig gerne vil købe hos. De snakker i hvert fald meget om det, men det er måske de færreste, der rent faktisk gør det. Og så er økologien også en ret stor trend i øjeblikket. Hvem er kunderne så i økoskabet? Jamen det er restauranter, som der kan, i stedet for at man kører til alle restauranter i et område,
Så kan man sætte i økoskabet, der er nogle lidt større skuffer, som passer til sådan restaurantkasser. Man kan sige de der Schulstadskasser, som er sådan en rimelig standardmål, en kvart palle, tror man kalder dem. De kan så gå over hen i økoskabet i stedet for, det vil sige, at de kan få fra flere små producenter, de kan få oftere og friskere, i stedet for at være tvunget til at skulle købe ret store mængder ind, for at kunne få leveringen med. Fordi leveringen er det, der mange gange er det, der spænder ben for at kunne levere varerne ind til byen. Derudover så er der også, jeg glemte at sige omkring restauranterne, så er der også, der er stor forskel på, hvornår restauranterne ønsker at få varerne. Nogle, der er det meget vigtigt, det er inden klokken 10, og så er der nogen, der først skal have efter klokken 12. Og så kan man i bund og rundt bare ligge og køre rundt hele dagen, hvis man skal det. Derudover så kan I se her, det er en 3D-rendering inde i Carlsbergbyen. Her der er det jo private, når de kommer hjem fra arbejde, eller henter deres barn i børnehaven, eller hvad de nu går og laver, så kan de hente deres fødevarer, når det passer dem. Så det er en blanding af restauranter og private kunder. Alternativet, det er jo, at man kommer ind i en normal butik, hvor det hele er tilbud, tilbud, tilbud. Så er der et andet alternativ, der hedder dør-til-dør-levering. Det er forholdsvis dyrt og ret CO2-tungt, hvis man skal køre fra dør til dør. Derudover så vil folk helst have det om eftermiddagen, og der er rigtig, rigtig mange biler i byområdet om eftermiddagen. Så vi snakker med nogen, som der siger, at de er helt nede på at kunne levere 2 i timen, hvis det er om eftermiddagen, hvor de kan levere 18, hvis de gør det om natten. Problemet er altså bare, nu har jeg lige fået leveret en frugtkasse her for nylig, som blev leveret, hvor det var minus 5 grader. Jeg kan fortælle, at de bananer, de var ikke så spændende om eftermiddagen. Der har vi den fordel, at i økoskabet, der holder vi 8 grader, som jo er noget, som både frugt og grønt kan lide, og skal det være mere kølet, så skal det lige have en lille bit smule is med. Jeg kunne også godt have sat et billede ind af en gårdbutik eller et stalddørssalg, men det er for at have et alternativ inde i byen, at den her præsentation drejer sig om. 2020 ændrede måden på mange ting, men også hvordan man køber fødevarer på, og det er formentlig noget, der er sket for evigt, men måske er det faktisk en god ting for små producenter, fordi vi har rent faktisk en unik mulighed for at komme ind til de her folk. Jeg kommer tilbage til lige om lidt, hvordan det ental fungerer for andre producenter, fordi der er mange, der tror, at det bare er Sjøgård, der sælger de her varer. Nej, det er det bestemt ikke, fordi økoskabet er et open source system, hvor at rigtig mange forskellige producenter skal kunne samarbejde om at levere sammen. Vejen til succes, det er, at vi starter med at sætte 20 skabe op nu her, og det er det, vi har rejst penge til nu her. Og så skulle vi meget gerne have dem til at virke. Det virker lovende, vil jeg sige, men teknik og alt muligt andet, der er mange ting, der kan drille der. Det kan jeg se mange på oversigten her, som jeg ved, der arbejder med teknik en gang imellem, hvor det ikke altid virker, som man tror. Så forventer vi at sætte 50 økoskaber op i løbet af i år, altså yderligere 30. Og så næste år, der vil vi gøre et rigtig stort og komme til andre byer og så sætte 250 op. Og man skal tænke det lidt som, at vi laver en masse små gårdbutikker inde i byen. Så i stedet for, at man har en gårdbutik hjemme på gården, det kan man stadigvæk godt have, så kommer vi med et alternativ her, hvor man kan byde ind med de varer, man kan overskue og sælge, og som man har lyst til at sælge, de dage, man har lyst til at sælge, og til den pris, man har lyst til at sælge den, ikke mindst. Hvem kan så levere i økoskabet? Det kan stort set alle, der laver fødevarer. Vi har dog nogle minimumskrav, og et af de minimumskrav, det er, at vi ser meget gerne, at varerne skal være økologiske. Og det er ikke fordi, at jeg synes, at økologien altid er svaret på alt, men jeg synes, at som minimum, så har vi et ret stærkt mærke i Danmark, som gør, at vi ved, at der i hvert fald ikke er hældt forskellige giftstoffer på. Så er der i hvert fald noget, der er gået galt et eller andet sted. Men der er ligesom nogen, der kontrollerer de her varer. Vi kan ikke gå ud og kontrollere hver enkelt producent, så derfor så er det, hvis varerne som minimum er økologiske, så passer de ind hos os. Men vi ser meget gerne, at det er bedre end økologisk. Så kan man så sige, hvad kan så ikke være økologisk i systemet? Det er, at vi vil gerne have omlæggervarer ind også, fordi at vi synes, det er, der er ligesom 2 år, hvor du går fra at være konventionel til at være økologisk, hvor du ikke rigtig passer ind nogen steder, og det vil vi rigtig gerne give plads til i økoskabet, så der bliver en salgskanal her til dem også. Så derimellem og derover, der kan man så sige, der er også
Der er også fisk og honning og sådan nogle ting, der ikke kan certificeres økologisk. Dem vil vi også gerne have. Så man kan sige, økologisk, så er du sikker på at komme ind, eller biodynamisk, eller endnu bedre. Og hvis du ikke er økologisk, men er på vej til at blive økologisk, så kan du også få lov at sælge i systemet. Så kommer det store spørgsmål, hvad koster det? Og den måde, vi gør det på, det er, at økoskabet skal jo selvfølgelig tjene penge. Hvis man ikke tjener penge, så har man ikke en forretning så længe, og så fungerer tingene ikke. Så det er jo en af de vigtigste ting. Hvis man laver noget nyt, så skal man gerne kunne tjene penge på det. Den måde, vi tjener penge på, det er, at vi går simpelthen og fjerner noget logistik og nogle mellemled, og det er så der, at vi giver et aktiv til producenten, som vi kan gå ind og tage en lille del af. Den måde, vi gør det på, det er, at vi lejer en skuffe ud til forbrugeren i sidste ende. Så her fra Danmark, der sidder derhjemme, går ind og siger, at jeg vil gerne købe en skuffe. Den koster 20 kroner inklusiv moms, og så kan de så putte forskellige varer i der. Hvis man har sin egen hjemmeside, og man ønsker selv at køre ind med det og sætte i skabene, så koster det ikke mere. Hvis man kører igennem vores system med økoskabet.dk, hvor vi opretter varer, eller folk kan selv gå ind og oprette deres varer og sætte deres pris, og så skal de så levere det til et sted i et centralt lager, så kører vi det så derfra ind i de forskellige økoskab sammen med varer fra alle mulige forskellige producenter. Indtil videre har vi ca. 50 producenter på til lanceringen her til maj, så det ser vi rigtig meget frem til. Men i givet fald, der starter vi med, at det kommer til at koste 25%. Og når jeg siger 25%, så er det, hvis der er en, der kommer og siger, at jeg vil gerne sælge mine varer til 100 kroner, så lægger vi 25% ovenpå der. Vi går ikke ind og siger, at vi tager 25% af de 100 kroner. Det er simpelthen, I kan selv vælge, hvad for en pris I vil sælge til, og så lægger vi varens, eller vores fee ovenpå. Vi håber så faktisk, at vi kan sænke den pris med tiden, når der kommer et større flow igennem systemet. Så det er sådan lidt den korte prispolitik. Der er rigtig meget mere at snakke om, men jeg kan også se min tid, og hvis det også er ved at være rent derudaf, så jeg må hellere skynde mig lidt også. Så jeg vil bare sige, hvis der er nogen her, der har lyst til at levere i økoskabet, så må man meget gerne skrive til os til Anders snabelag økoskabet, eller til Mark snabelag økoskabet, og det er økoskabet med O. Fordi så vil vi meget gerne snakke med om, hvordan at det kunne fungere for jer på den bedst mulige måde. På grund af det er et åbent system, og det er lige for store og små producenter. Så de store producenter, som der kører ind med mange tusind kasser hver uge, det koster præcis det samme som den lille producent, som der leverer en kasse om ugen. Og det er for, at der skal være plads til alle. Og mange af dem her, de passer måske ikke ind i de nuværende fødevaresystemer, hvor det kræver, at du skal lave en bulk på 2.000 om ugen eller lignende. Så kan du faktisk komme ind i økoskabet og sælge det antal, som du har mulighed for at producere. Så det var sådan lige en hurtig indhop på, hvordan økoskabet fungerer. Tak. Spændende. Det ser ud som om, at vi virkelig har tænkt det igennem. Jeg glæder mig til at høre om et år, hvordan hvad for nogle erfaringer I har fået her, når I nu har prøvet at køre det her ud, og props til at få Københavns Kommune til at godkende sådan et skab her. Det er jo, der er alle mulige forandringer nogle gange, når man gerne vil have noget ude i byrummet. Jeg ved ikke, om er der nogen af jer, der har nogle spørgsmål til Mark, og til økoskabet og til hans oplæg. Velkommen til at markere. Ellers er der nogle spørgsmål til Niels og til Adam, som vi også skal tage. Men jeg tænker, at vi lige i forlængelse af oplægget, af Marks oplæg. Maria, hun spørger, i hvor høj grad forventer I, at grøntsagsproducenter bliver en del af økoskabet? Det spørgsmål forstår jeg simpelthen ikke. Maria, har du lyst til at uddybe her? Jeg tænker, hun spørger, i hvor høj grad hun forventer I, at grøntsagsproducenter bliver en del af økoskabet? Og hun tænker især på volumen kontra indtjening for grøntsager. Jeg tror, det er fuldstændig frit, hvor meget man ønsker. Hvis du har 2 kilo æbler, du gerne vil sælge, kan du i teorien blive oprettet. Det kan godt være, man ikke rigtig gider det, hverken som producent, men man kan selv oprette sig, så derfor kan man jo på nogen grund selv gøre det. Så der er sådan set ikke noget nedergrænse for, hvor meget man kan levere ind i systemet. Vi kan komme ind og sætte en nedergrænse for prisen, sådan så der ikke kommer en stor producent og siger, at vi vil sælge alle vores gulerødder til 2 kroner, og så på den måde
bare ødelægge markedet fuldstændig, så kan vi godt gå ind og sige, det er fint, du vil sælge til 2 kroner, men så går vi bare ind og tager et ekstra fee. Så vi vil gerne have, at fødevarer skal koste noget. Fødevarer skal ikke være gratis, fordi hvis fødevarer er så billige, som de er i dag, så er der simpelthen ikke nogen mulighed for at ændre noget i verdensbilledet. Og det er noget af det, vi gerne vil. Der er flere aktive landmænd over 90, end der er under 30. Og det er et kæmpe, kæmpe problem. Og en måde at få det i gang på, det er, at de unge skal komme ud og lære noget, at tjene nogle penge ved at sælge de her varer. Og det mener vi, at vi med økoskab kan gøre, at en ung landmand kan komme ud, for eksempel her på Amager, der er nærmest ikke andet end rullegræs efterhånden. Så kan en ung landmand komme ud her, leje en hektar af en eksisterende landmand, og på den måde sælge sine varer, uden at skulle tænke på andre salgskanaler. De kan faktisk bare oprette de varer, de har, og det kan de gøre fra dag til dag, og fra uge til uge, og fra måned til måned. Sige, okay, nu der er et eller andet, der er gået galt, så nu fjerner jeg mine kartofler, eller rødbederne er eksploderet fuldstændig, så jeg har dobbelt så meget, så kan de selv gå ind og justere det. Der bliver også spurgt ind til, hvordan der sikres kvalitet hos leverandørerne. Ja, altså man kan sige, det er blandt andet derfor, vi har Ø-mærket på, det er, at der er man som regel inde under en eller anden form for kvalitet. Der kan sagtens være nogle økologer også, der laver noget, der er noget værre hø. Og selv inklusiv en gang imellem, men der må man jo så være god nok til at sige, at hvis jeg gerne vil sælge min vare, så skal man lade være at melde de her varer ind, fordi at så kommer der jo klager, og i givet fald så holder økoskabet pengene i en periode på cirka 7 dage, så folk har mulighed for at reklamere, hvis nu alle gulåderne er rådnet for eksempel, så vil der være mulighed for at tilbagebetale pengene til forbrugerne. I det tilfælde, der har forbrugerne altid ret. Derudover, så kommer varerne jo lige ind igennem vores system, hvor vi putter dem ned i nogle kasser, så der kan vi jo se, hvis guldåderne er helt rødnet, så det regner vand ud igennem posen eller et eller andet. Så vi vil lave en anden form for kvalitetskontrol, men vi kan selvfølgelig ikke fange alt, og der vil kunden i givet fald ret. Hvis der så frem det så en kunde, der brokker sig hver eneste gang, så kan det godt være, at man til sidst beder kunden om at finde et andet sted hen. Der bliver spurgt, om der er en maksimal leveringsdistance. Nej, vi går ud fra så tæt på som overhovedet muligt, og Danmark er ligesom grænsen for det. Men det er jo klart, at hvis man vil sælge mikrogrønt, så giver det ikke så meget mening, hvis man bor i Aarhus og så kører til København. Derimod kan det være, at der er nogle andre varer, hvor at man så siger, fra den her producent kan du købe en gang om ugen, hvor andre producenter, der bor i nærheden af København, kan du købe stort set hver dag. Så det kan man på hver enkelt gå ind og justere. Men vi forventer jo så også, at når vi har fået det til at virke i København, så en del af planen er også, at vi skal til andre byer, blandt andet Aarhus og Odense og andre byer i Jylland, så vi ligesom kommer til at dække de større byer i Danmark. Fordi vi mener ikke, at det kun er et københavnerprodukt, det her. Per, han spørger, om der er nogle klimaregnskaber på besparelser ved økoskabet i forhold til det etablerede system? Ikke endnu i forhold til logistikken, fordi det er noget af det, som vi skal ud og lave nogle test på. Vi kan meget hurtigt ud og se, hvor mange biler kan vi fjerne fra bybilledet ved, at de bliver samlet i én bil, frem for at det er 20 biler, der ligger og kører rundt med det, for eksempel. Derudover så er den måde, vi bygger økoskabet på, vi bygger det i træ, der binder vi 6,5 ton CO2 i konstruktionen. Og det er jo sådan et tal, som man kan kaste op og falde ned på. Jeg selv bryder mig ikke om alle de her klimatal, man kan kaste frem og tilbage, andet end at man måske kan tænke lidt på den sunde fornuft i, at jo færre biler, der kører, jo bedre må det være for klimaet alt andet lige. Men det er noget, vi arbejder på at kunne lave, når vi rent faktisk kan få nogle reelle tal. Jeg er modstander af at lave et budget på, hvordan man kan spare klimaet noget. Der bliver også spurgt, om I arbejder med dokumentation og historik omkring produkterne, der sælges. Ja, vi lancerer en helt ny hjemmeside her til april, og der bliver det faktisk sådan, at alle de producenter, der så kommer på økoskabet, de kan komme ind og få deres egen lille hjemmeside, hvor at man laver en beskrivelse af, hvem producenten er, der laver de her ting, så de kan skrive historien om, hvorfor er det her æble fantastisk, eller den her pølse for eksempel, som har hængt i en bunker i 37 dage på en eller anden speciel temperatur, så man går ind og skriver den historie under
de forskellige producenter, og også de producenter, der så ikke har deres egen hjemmeside, kan faktisk bruge deres egen hjemmeside inden under økoskabet. Så de får ligesom en gratis hjemmeside. Det koster kun noget at bruge økoskabet, når der bliver et salg igennem økoskabet, så man kan sådan set gøre det uden at brænde fingrene på nogen som helst måde. Markus, jeg synes, det er et fedt projekt, men har lidt spørgsmål til teknikken. Ja. Hvordan I har tænkt jer sådan at sikre økoskabet mod tyveri? Altså hvis det bare står åbent, og jeg forstår det som om, at der er et system bag, men det kan være, du lige skal forklare det. Ja, jamen, det fungerer simpelthen sådan, at det er lidt ligesom døgnboksen, hvor man henter pakker i. Det her er altså bare specifikt lavet til fødevarer, og jeg ved faktisk ikke, hvis jeg måske lige kan dele skærmen igen. Så kan I se her, der er en 3D-model af og låne den. Sådan der. Den ser sådan her ud, økoskabet. Man kommer hen til den, så sidder der en numpad her. Lige så snart varen er blevet leveret i økoskabet, så får forbrugeren en kode, og så går kunden over til her, taster sin kode. Når koden er tastet, så åbner døren, og den skuffe, som varen i ligger i, åbner. Og så tager forbrugeren sin vare og går ud igen. Vi har faktisk også lavet et, det er lidt svært at styre, men jeg prøver. Vi har lavet sådan en lille bord her, lige når man kommer indenfor. Ah, her, kan I se der, lige hernede, hvor at forbrugeren så kan pakke om i poser og andet, og stille eventuelt kasser og andre ting, smide plastik ud og sådan noget, så der ikke bliver et aftryk på der, hvor den står. Der skal helst ikke ligge en masse affald, det er jo ikke, det er ikke planen med det. Og lidt omvendt, når leverandøren kommer, så tager de igennem vores system, bliver der dannet en QR-kode, så tager de faktisk bare deres telefon, scanner den her QR-kode, når de er logget ind ved skabet. Det er en lang teknisk forklaring, den kan jeg give, hvis der er nogen, der ønsker at levere i skabet på et tidspunkt. Men så scanner man den ordre, så åbner skuffen automatisk, man sætter den ind i der, så scanner man den næste ordre, og så åbner den næste skuffe. Og man behøver ikke engang gøre det i rækkefølge, hvis der nu er to kasser, der skal i den samme, eller poser for den sags skyld, der skal i den samme skuffe. Fordi så kan man sagtens tage en kasse, scanne en masse andre ordre, og så når man så kommer til den kasse, der så også skulle i, og scanner den, så åbner den samme skuffe så igen. Så det skulle gerne være så, ja, undskyld udtrykket, men idiotsikkert som overhovedet muligt. Fordi det er sådan et sted, det er rigtig ærgerligt, hvis man får lagt en forkert kasse i, men så skal du virkelig aktivt gå ind og sige, jeg vil gøre noget forkert her, for at kunne gøre det. Det ligner, det blev forstået, og Markus synes, at det var en god, at det er en genial idé, hvis du virkelig følger med i chatten. Ja, det er godt at være kommentator her på den her tid. Der var et spørgsmål til Niels fra Boris. Det lyder sådan, Niels nævnte, at forskning peger på, at det er vigtigt at adressere og kommunikere sit budskab. Mener du dermed påvirkning af de politiske organer, eller er der eksempler for en mere lokal forankring, der kan udskyde det kæmpe politiske arbejde? Der tilsyneliggende ligger foran. Jeg håber, du forstod spørgsmålet. Ellers ja. Må Boris lige uddybe. Jamen, jeg tror, jeg har fanget hovedbudskabet i det. Ja. Ja, altså, det er klart, at det er en helt konkret udfordring med den her del. Og det, jeg tror, der i virkeligheden er svaret på det, sådan meget kort, det er, at den her type af påvirkning, den foregår oftest bedst, hvis den foregår gennem nogle af de etablerede kanaler. Og det vil sige, at hvis man i forvejen er for eksempel en forening, der kan få adgang til nogle af de her beslutningstagere, så har man jo faktisk som forening mulighed for eksempelvis at søge et møde med Fødevareudvalget i Folketinget, eksempelvis. Så der er de her påvirkningsmuligheder, hvis man kan sige det sådan, de er faktisk tilgængelige. Det er en mulighed, og den er ikke nem. Altså det er der ingen tvivl om. Altså man skal være klædt godt på, og det kan være en lang proces, men der er nogle muligheder for faktisk at komme i dialog med de her beslutningstagere. Det andet, man kan gøre, at der er en lang række forskellige muligheder, men det andet, man kan gøre mere lokalt, det er måske netop det her med at være opsøgende i forhold til nogle af ens eksempelvis lokale institutioner, eller restauranter, eller spisesteder i det hele taget, detailbutikker, hvad ved jeg. Så der er nogle muligheder for også at gå ind og lave den type af partnerskaber på lokal vis. Og der har vi jo måske altså Lejre Kommune som en af dem, vi jo nok alle sammen mere eller mindre kender ret godt efterhånden. Men også andre kommuner, hvor det faktisk er lykkedes ved en aktiv lokal politik at få en opmærksomhed omkring lokale producenter også.
Ikke dermed være sagt, at det altid lykkes, men for eksempel så har vi ude i Herslev set, at det faktisk er lykkedes at overskride nogle af de grænser, der er for, hvad man må bygge, hvad man må udvikle lokalt uden for en bylokal plan, så er det meget, meget svært at etablere noget, der ligner en produktion eller lager eller industri. Der er meget strikte rammer for det nu om dage. Men der er det jo faktisk lykkedes i et tæt samspil med administrationen at finde også en helt konkret paragraf, som gav mulighed for, at man kunne etablere et nyt produktionsfællesskab ude lokalt, ude i det, der normalt ellers ville være helt lukket land for den her type af tiltag. Så der findes eksempler på det, og man kan sige, at i virkeligheden så tror jeg faktisk, der er mange flere muligheder, end vi ser konkret afprøvet. Men det kræver, at man dels har de rigtige håndtag, og man også har energien, overskud og så videre til at være opsøgende på det. Et andet, eller et tredje eksempel på det her er, at de af jer, der færdes i København, du ved ikke, lige for tiden er alt jo lukket ned, kan man sige, men for nogle år siden, der var der jo det her initiativ med for eksempel street food rundt om søerne. Altså nogle af de her nye tiltag på madscenen, som jo har været ude på Papirøen og forskellige andre steder, hvor man faktisk fik mulighed for som lille producent eller entreprenør af en eller anden slags at sælge sin mad, få adgang til at sælge mad og udvikle en forretning, prøve ting af, måske noget, der kunne opskaleres, hvad ved jeg. Men der løber man jo også ind i, at man faktisk ikke måtte være på gaden. Det er jo også et reguleret område, så det er overhovedet at få adgang til at sælge mad. Der er noget fødevaresikkerhed selvfølgelig i det, men der er jo også et helt konkret kommuneplan, som gør, at du kan ikke bare stille dig op med din street food vogn og begynde at sælge mad. Så det har også krævet en dialog med embedsværket om, hvordan kan man finde en konkret plads til det her. Hvad er det for nogle argumenter, der skal til, men også hvad er det for nogle paragrafer, man skal ind og arbejde med. Men der lykkedes det igen i Københavns Kommune, som ellers er berygtet for at være en meget tung kommune at arbejde med. Men der lykkedes det faktisk også at få etableret den her type af stadepladser rundt omkring i byen. Så der er eksempler på det. Niels, der bliver også spurgt, Henrik han spørger, om der er eksempler på succes med fortællinger gennem diverse sociale medier, uden at det kræver al mulig tid og kræfter. Ja, altså det er der jo, kan man sige, på mange ledere og kanter. Altså eksempelvis så har vi jo haft Årstiderne, som jo i dag er en stor virksomhed, men som jo i starten stort set kun benyttede sig af, ja i begyndelsen måske sin mund til øre, men ellers af en meget aktiv social medie tilgang. Altså de etablerede jo også nogle nye måder at tale om de her ting på. Ikke? Altså for eksempel, så havde de ikke et kundecenter eller et callcenter. De havde samtalerne, som var måden, de ligesom lancerede en dialog mellem producent, mellem kunde og bonde. Så det er der eksempler på i det her land, men der er endnu flere eksempler på det i udlandet, hvor det faktisk er lykkedes gennem en meget aktiv politik på sådan et fælles det her, at få nye distributionskanaler, men også nye aktører til at mødes. I Californien, som er kendt for blandt andet nogle af de her gastronomiske netværk mellem små lokale producenter og restauranter, der har man udviklet nogle ret stærke bånd mellem de her producenter, som stort set aldrig rigtig har været ude i offentligheden, men som er foregået via de her netværk, og der har sociale medier været en meget, meget stor, kan man sige, sådan konkret værktøj eller løftestang for, at det kunne lade sig gøre. Tak. Der er også nogle spørgsmål til Foodlab ude på RUK, det projekt, som Adam snakkede om. Malte, han spørger, om det er et fysisk køkken, vi er ved at bygge, og hvad der er konkret at udstyre lige nu, og hvornår det åbner, og hvad kommer der konkret at udstyre i fremtiden? Yes, det kan jeg tage. Ja, det er et fysisk sted, og tanken er, at det er et udviklingskøkken, et tæt køkken, med alt, hvad det indebærer af det nyeste udstyr, som jeg har stået for at få hjem og få i hus. Derudover er det så også sådan et venue space. Tanken er, at det skal være et sted, hvor at alle de forskellige partnere kan mødes og samles omkring det her under et tag. Og potentielt også teste forskellige produkter, på teste forskellige råvarer, udvikle forskellige råvarer. Og det er jo det ligger jo sådan en fin tråd af det her fatlab, som det hedder, det ligger jo sammen med, som er det her kæmpe laboratorieområde, som er til fri afgørelse for alle med maskiner, som alle kan bruge. Så tanken er i virkeligheden, at det skal være sådan et debatrum og frirum, hvor vi kan
samles og snakke omkring fødevarer og identificere nogle udfordringer sammen. Og deriblandt kunne det så nemlig være at teste forskellige fødevarer og udvikle forskellige fødevarer. Ja. Anne, hun spørger, om der bliver fysiske rammer til at holde relevante netværksmøder og lignende. Det tænker jeg, at du allerede har svaret på, at i og med, at det også er et eller andet form for venue, hvor man netop kan holde sådan nogle netværksmøder. Ja, Boris spørger sådan, hvad du mere, fordi vi snakkede om sådan, hvordan folk, der lytter med, især praktikere her, han spørger sådan, hvordan du mere konkret tænker du, de kan bidrage med, eller hvad er det, du vil have hjælp til i forhold til at få etableret Foodlab og projektet? Det er jo sådan set bare at komme med indspark, og vi kommer så langt til, at vi ligesom får sat det i gang, og det hele fysisk er sat på plads, jamen så er det, at ja, det fedeste kunne være, at det er at deltage i de her møder her, i vores kick-off, som jeg så vil sende. Der skal nok komme noget mere ud om det, når vi er mere i gang med det. Og så i fællesskab kunne identificere, hvad kunne der være af forskellige udfordringer. Altså, hvad er nogle af de udfordringer, som de sidder med som praktikere, som mindre, større og mindre producenter, bedre producenter derude, hvordan kommer vi i fællesskab hen til nogle future fit målsætninger? Hvad kunne være udfordringer, der er på vej derhen? Derigennem er det jo også mega fedt at kunne sådan en som Mark ind over, og kunne være med til at identificere nogle af de her for virksomheder, for aftager, for forbrugerne, hvad kunne være nogle centrale udfordringer, og hvordan kan man bruge de ressourcer, vi prøver ligesom at samle i under et tag her, hvordan kan vi nu bruge dem til at hjælpe med at finde nogle løsninger? Der bliver... Mark, vil du markere? Jeg vil bare sige, at vi vil meget gerne, hvis vi kan bruges til noget, så tag endelig fat i mig. Samarbejde, det tror jeg er vejen frem, så meget gerne. Adam, der bliver også spurgt til, hvordan i Foodlab, hvordan der sikres kontakt og frugtbart samarbejde mellem råvareproducenter og yderligere kommercielle partner. Det vil jo så være noget, der skal sikres under det her Foodlab her, og det er jo, der er begge dele jo partnere, lige aktive partnere i det, så det er jo, det er jo forinddraget dem begge to. Jeg står med et stærkere ben over den kommercielle del, så det er dem, jeg også vil hive ind over. Og så er det at få samlet nogle af de her forskellige fødevareproducenter også, så det er sådan ligesom det er et fælles ansvar, men det ligger jo under det her Foodlab som sådan, at få hævet alle de her kræfter ind og få koordineret dem rigtigt. Og igen få sådan kanaliseret alle ressourcerne i den rigtige retning. Så hvis vi har en eller anden fælles agenda omkring, det er det her tema her, det er de her problematikker, vi har, hvordan kan vi så over de næste halvår finde nogle løsninger på det, og så blive ved med at gøre det sådan cyklisk, om et halvt år mødes igen, er der nye udfordringer, hvad er det, vi skal kigge på osv. Ja. Tak. Jeg ved ikke, er der nogle, det ligner ikke, at der er sådan flere spørgsmål til oplæggene, medmindre jeg lige har overset noget, eller nogen har en kommentar. I er meget velkommen til lige at byde ind nu. Fordi hvis der ikke er det, så vil jeg gerne runde af. Giver jeg lige lidt tid. Det ligner ikke, at der er noget. Men Markus han spørger, hvad temaet for næste online oplæg er. Og som Malte han svarer, så er vi i gang med at planlægge det endnu. Vi snakker med nogle forskellige forskere om nogle forskellige temaer, men har ikke noget på plads endnu til næste gang. Det vi måske kan sige, vi har på plads, det er, at vi holder netværksmøde anden fredag hver måned. Og følg med på FabLabs og FabLabs Facebook-side og hjemmeside, og også på det regenerative jordbrugs forenings Facebook og hjemmeside, der lægger vi det op. Der er jo også en Discord-kanal, som hedder FabLab Klub under det regenerative jordbrugsforenings Discord-kanal. Og der foregår sådan mere koordineringsarbejde, og også sådan, vi er i gang med sådan stadigvæk at prøve at få etableret det her laboratorium og har en snak omkring, hvad det skal blive til. Så hvis man gerne vil blive en større del af det, så er I meget velkommen til at tage kontakt. Så skal vi nok tage imod jer og sende jer videre til Discord og invitere jer til flere møder. Jeg har ikke andet at sige end at tusind tak til Niels og til Adam og til Mark. Det har været super spændende at høre om jeres projekter. Og super fedt, at I er
jer, der deltager her, er så aktiv og kommer med gode spørgsmål. Det giver virkelig meget, når man er herhjemme foran computeren. Klokken er blevet 5, så nu tænker jeg, at vi skal holde fredag og holde weekend. Så vi ses, og tusind tak. Tak for i dag. Tak for i dag.